Hej, det er Marius. Det her er min første video. Eller, nej, det er ikke, for jeg har 2 kanaler. Men jeg har en ven, som hedder Herman, som er med til den her kanal. Men lige nu er jeg har selv kun, så ja. Det er kun mig i dag. Jeg vil vise jer sådan en her dingenong ding ding ting. Som ikke er en dingenong ding ding ting, som er en elevator. Som kiksede for mig der. Det gjorde den ikke den her gang. Men den løfter mig simpelthen for et herfra til øverst. Den er meget smart, den er lige så hurtig som når man flyver opad, har jeg fundet ud af. Så ja, den vil vi se, hvordan man bygger. Det er ikke med den. Så der. Til at starte med, så laver I sådan en her firkant, som jeg lige er i gang med at lave her. Så laver du sådan en sjov trekant, som ja, er en trekant. Sådan der. Stone torch. Og sådan en der. Og en repeater der. Den her, den skal have nummer 2 tick. Og den her, den kan have lige så mange ticks den ved, men den her skal altid være 1 tick bagved, fordi ellers så går der et eller andet galt. Så ja. Så bygger du den her. Den lyser ikke op, så. Men hvis du sætter den her, gør den. Det er jo rigtig smart. Så sætter du en blok der. Og her sætter du en redstone torch og 2 blocks her. Og så kan man gå i gang med noget det her. Så nu er det, du skal finde ud af, hvor høj elevatoren skal være. Hvis jeg kan finde ud af det. Så sådan der. Jeg vælger, den skal være så høj her. Bum. Sådan der. Sætter regnen fra. Undskyld. Der skal også lige være ledning her. Glem det. Vigtigste er det hele næsten. Skal du bygge 2 frem her. Så kan du bygge opad med de her 2. Og den skal bare være lige så høj som det andet. Der. Og nu kommer vi til det sjove. Zigzag, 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 zigzag. Sådan klar der. Der skal du bare bygge det hele sådan flat her. Alt det behøver du ikke. Bum. Når du så har gjort det, så skal du sætte redstone torch bagved. Det virker ikke, hvis du ikke sætter den bagved. Fordi at så sker der et eller andet, som ikke er vigtigt lige nu, men så virker det i hvert fald ikke. Sådan der. Så sætter du mærker det sådan. Så sætter du blocks her. Den skal være diagonal over for den der. Ellers så fungerer det ikke. Sådan der. Bum. Så sætter du repeaters her, og de tænder også. Ja, og de skal bare være ikke nogen tick, altså normalt. Så det gør du så hele vejen ned. Igen. Så se. Det hele lyser op. Så det se, det virker. Godt. Så. Sådan der. Og så dækker vi de her grimme repeaters til. Men ikke uden formål. Sådan der. Og sådan der, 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 sådan der, hov, sådan der også, og sådan der. Og så zigzagger vi igen. Det er meget med zigzag at gøre. Og så bygger vi så småt nedad her. Sådan der. Så sætter vi redstone torch der. Og det er meningen, de slukker. Fordi at, ja,
Så tænder de, når man skal op, og så aktiverer man stemplerne, og så kører man op i. Så ja, det er jo derfor man sætter dem der. Så skal vi bruge redstone. Det er sådan en første gang, vi overhovedet bruger redstone. Så der. Bum, tjibum, hov, tjibum, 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 tjibum. Sådan der. Så er den næsten færdig. Vi mangler bare det vigtigste. Stemplerne. Hov, ikke trykpladerne. Stemplerne, sådan der. Så sætter vi stempler hele vejen. Hov. Og de skal køre til siden, fordi ellers kan det ikke skubbe til dig. Og det kan vi jo ikke have. Og altså, hvis I bruger stone bricks her, så skal I vide, at I kan også bruge alle mulige andre ting. Altså, det er ret lige meget, hvilken blok du bruger. Så længe det ikke er et eller andet, man ikke kan flytte rundt på, hvis nu er stairs. Og det skulle også gerne være en blok, der eksisterer. Og så skulle det også gerne være trapper. Sådan der. Putter vi trapper på. Hov. Sådan der. Så mangler der en trykplade og en trappe her. Og så gør man sådan her. Hov. Se, der kiksede den igen. Og igen. Men ja, den virker. Tror jeg. Pinligt, mand. Men det er sådan, den fungerer. Nu kigger jeg lige og ser her. Se, det der stempel, det kører ikke ud, så det kan vi lige skal bare fjerne. Nå ja. Når jeg prøvede det så et par gange, så skulle det gerne virke. Prøv